Hej, mit navn er Isabella West, og jeg har udarbejdet 4 videoer til dit bevægelsesunivers. Du kan være med på videoerne, uanset om du har lavet yoga før eller ej. Alle videoerne er uden props. Du behøver måske en pude eller noget, der ligner en blok, hvis du har lyst, men det er helt valgfrit. Under videoerne kan du altid tage de modifikationer, din krop har brug for, og det er vigtigt, at der ikke er noget, der er ubehageligt eller gør ondt i din krop, mens du bevæger dig. Så sørg for, at du bare har det godt, og at det føles lækkert igennem videoerne. Videoen Feel Good Flow er et kort og lækkert bevægelsesflow fyldt med yogastillinger til din krop. Der er god tid i hver stilling til at finde kropsbevidstheden, så bare gå i gang med den som den første video, hvis du er ny til yoga. I videoen Energize Flow arbejder vi hele kroppen igennem med en masse lækre twist, hjerteåbnere, foroverbøjninger og hofteåbnere. Så hvis du har tid til en lidt længere yogapraksis, så dyk ned i den video. I videoen Power Flow går det en lille smule stærkere. Der er ikke lige så lang tid til hver stilling, og vi flower fra A til B gennem vores vejrtrækning. I videoen er der fuld fokus på styrke og åndedræt samt bevægelsesfunktionen i kroppen. Hvis det går lidt for hurtigt for dig i Power Flow, kan du altid gå tilbage til Feel Good Flow eller Energized Flow og mærke, at du finder kropsbevidstheden til at arbejde lidt hurtigere igennem dine yogastillinger. I den sidste video, Yoga Nidra Meditation, arbejder vi fra en liggende stilling i et meditativt stadie. Vi dykker ned i underbevidstheden, og vi slapper fuldstændig af i krop og sind. Der er meget lidt bevægelse fra siddende til at starte på, og derefter ligger vi bare ned og mediterer.